9 akademispillere, heraf 4 U17-spillere, har fået chancen på FC Midtjyllands træningslejr i Portugal. Selvfølgelig er rigtig dejligt at være med til den her træningslejr. Det er en det er rigtig stort at være med hernede og prøve det. Jeg synes, det var sjovt og lærerigt, men man kan også godt mærke, at tempoet er noget andet end derhjemme. Det har været rigtig godt. Jeg synes, at det er utroligt vanvittigt sted, vi er, og det var super dejligt. Det er super fedt. Det er lidt nogle andre forhold end hjemme i Danmark, og det er lidt nogle andre spillere, og det er rigtig fedt. Og det er en stor oplevelse for de unge ulve at træne med etablerede Superliga-spillere. Det er fedt, synes jeg, fordi at det er jo en drøm, og man har tit kigget, når man har gået op på akademiet, når Superligaen er gået at træne. Og så lige at være en del af det, det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Man skal hele tiden være klog og hurtig og orienteret. Det har været rigtig godt, det har været på rigtig højt niveau. Vi lærer hver dag, og det er jo klassespillere, vi spiller sammen med, så det er en masse erfaring. Og det er lærerigt pludselig at træne med nogle af landets bedste spillere. Altså, jeg får en masse fodboldmæssige ting ud af det. Fysisk har jeg fundet ud af, at der skal lægges lidt mere på, og ja, selvfølgelig også noget teknisk og sådan, men jeg lærer meget. Min udvikling stiger jo en vis grad, og det er super fedt at spille med nogle lidt bedre spillere. Missionen for træningslejren er klar. Jeg vil gerne bevise, at jeg kan være med på det her niveau, og at jeg er berettet til en dag at komme op og spille fast på det her hold. Jamen, at skabe et godt indtryk og lære de forskellige mennesker at kende, komme lidt ind i truppen og udvikle mig. Erfaring, det er det store mål, og så selvfølgelig spille en masse fodbold og med et højt tempo. Som de yngste på træningslejren er der visse opgaver, som bare automatisk følger med. Ja, det er lidt med målene. Man skal bære mål, og man skal hente kejler og bære bolden til og fra træning. Så vi har nogle chancer nede, lidt med vand og nogle bolde og noget, så det er fint nok.